Jeg har været nede i Tekstil, hvor jeg har interviewet Katrine, som er en af de elever, som har overblik over, hvad de andre går og laver. Goddag, jeg sidder her sammen med Katrine fra tekstilafdelingen, og det er jeg, der står for at lave kostymer og alt andet til skuespillerne har i teateret på Brock Højskole. Er det rigtigt? Jo, det er. Hvad har I for eksempel lavet i dag? Jeg laver pomponer. Pomponer? Ja. Har I lavet det hele ugen? Altså i mandags, der lavede vi dem, men så var de ikke så gode nok, og så lavede vi også dem i tirsdags. Og så fortsætter vi så i dag. Ja, okay. Så fordi I simpelthen lavet dem om, fordi I har haft problemer med, fordi de ikke er lavet ordentligt, eller hvad? Ja. Okay. Hvordan bliver arbejdet fordelt? Laver I alle sammen pomponer nu, eller? Nej, vi er sådan lidt delt op. Der er nogen, der vi laver noget forskelligt. Ja, sådan at der er nogen, der måske sørger for kostymer, og så er der nogen, der får pomponer. Okay, ja. Så jeg kan ligesom høre, at I har rigeligt at lave. Hvad? I har rigeligt at lave. Ja, det har vi. Og så kan jeg ligesom høre, at I laver det samme hver dag. Ja. Nej, altså, jeg arbejder så sammen med Christian. Vi har en skema over, hvad skuespillerne skal have på. Og så går vi laver lidt forskelligt, hvor vi så finder ud af, hvad de skal have på og skriver ned, men så laver vi også pomponer samtidig. Okay, tilbage til studiet.